Jeg synes, at det er rigtig fedt, at skolen sørger for at arrangere nogle aktiviteter og sådan arrangementer. For eksempel fredagscafé, som bare lige er der nogle fredag, hvor man kan sidde og hygge med sine klassekammerater eller nogle fra de andre klasser. Og så er der selvfølgelig også Pnyx-festerne, som også er virkelig fedt. Og også det der med, at man har en forfest inde med sin klasse og kan tage afsted sammen som klasse. Jeg synes virkelig, at det gør noget fedt for fællesskabet også. Der er det her ved SSG, det er ikke bare en skole, hvor du møder op for eksempel fra 8 til 15, og så er du der bare for at lære noget, så er det det. Der er også de her forskellige aktiviteter, som støtter op omkring fællesskabet. For eksempel vores idrætsdag, det var sammen med vores grundforløbsklasse, og jeg kunne virkelig mærke fællesskabet, hvor vi hæppede på hinanden i de forskellige discipliner. Og så havde vi også det her ved Pnyx, som jo er de her fester. Der holder vi også forfester sammen med klassen, før vi tager hen, og det er også rigtig hyggeligt. Jeg vil sige, at fredagscaféen er ret hyggelig, og også Pnyx. Elevfesterne, de er jo meget gode. Pnyx-festerne? Ja, Pnyx-festerne. Ja. Og så vi havde også aktivitetsdag i starten. Det synes jeg egentlig også var meget fedt. Altså specielt her, når vi kom på i grundforløbet. Så der begge Pnyx, der har vi så har forfest, hvor vi virkelig kunne have været sammen. Altså selvfølgelig Pnyx, det er nok det fedeste, men så jeg synes alle de ting, vi laver sammen, det er fedt. Det styrer sammenholdet, og alle det kan være med til det. Altså, jeg synes aktivitetsdag, det var en meget god måde at sådan få lært hinanden at kende på. Ja. Og så selvfølgelig Pnyx, det er også meget sjovt. Altså jeg kan godt lide godmorgen, at der sker. Ja. Det der med, at der sker noget tilfældigt, og folk lige kommer op på scenen og siger noget, hvis de vil. Jeg synes, det er fedt, at der er så mange muligheder for uden for skoletiden. Altså efter man så har været i skole, der er sådan en lektiecafé og fredagscafé og sådan. Jeg synes, det er fedt, at de har sådan noget, for så kan man faktisk også være sammen, selvom det er uden for skoletiden. Og sådan lidt kende hinanden på skifteklasserne også, og det synes jeg er fedt. Jeg synes faktisk, det er meget positivt. For eksempel, nu er jeg rigtig vild med sport. Jeg synes virkelig, at aktivitetsdagen var god. Og så der også de her fællessamlinger, og der var også EU-dag for os, HX, så der er så meget spændende at være sammen med. Der får vi også nogle af de ældre, og der, altså fra 2G og 3G. Så synes jeg, det er meget fint, at vi har de her dage her, hvor vi laver noget anderledes.